Det første jeg gør er at lave en form for brugertest på en person, hvor jeg ikke har givet ham nogen opgave i princippet. Jeg sagde bare, at han skulle gå ind på hjemmesiden og surfe lidt rundt. Man kan se, at han springer hurtigt over støtteevents, hvor at når han så kommer ind på støtradar, der holder han lige musen en smule for sig for at kigge på doneringsboksen. Derefter går han ind på leg lokaler og springer hurtigt videre der, fordi det er ikke noget, han har interesse i. Der kommer han ind på forsiden igen og får lysten til at gå ned og se videre på billederne. Grundet den lille brugertest valgte jeg at fokusere på koden, man ser her. Det er doneringsboksen, hvilket er fordi, at han holdt musen over i længere tid. Det første jeg gør i videoen her er egentlig lige at vise, hvordan doneringsboksen fungerer. Man kan vælge enkelt donation, fast beløb, eller man kan vælge at lave et valgfrit beløb selv og klikke støt nu. Det man kan se, jeg har gjort ind over min HTML, det er, at jeg har sat den ind i en div-klasse og kaldt den donationsboks. Der har jeg lavet nogle runde knapper, firkantede knapper, valgfrit beløb og støt nu knap, og delt det ind i en section, for den stod for sig, og det var nemmere for mig at lave om i kodningen ind over min CSS. Her kan man se, at jeg har inddelt det i forskellige classes og i en span. Derudover har jeg også lavet en placeholder med at skrive valgfrit beløb, for at de kunne lave en input type, for at de kunne vælge deres eget beløb i den boks. Inde i CSS'en, der har jeg været inde og lavet et custom amount, og så custom amount input, støt nu knap, altså en donationsboks eller knap, og en donation, og så en hover effekt på den. Der kan I se, at jeg har lavet baggrundskoloren til at skulle gøre sådan, at den efter 0,3 sekunder bliver til hover-effekten, hvilket gør sådan, at jeg får det her resultat ud fra teksten.